2022 Marzanella. Vores elskede rosé, som vi har leget lidt rundt med. Dame og jeg, der har smagt vores vine over de sidste par år, vi husker 2020'eren som vores meget madvenlige, kraftige, strukturfyldige rosé. Og sidste år, 2021, som vores hyperelegante charmeur, som var sådan helt let flydende og, og lyserød og elegant og charmerende. Og i år har vi ikke desto mindre end prøvet at lave en blanding af de to. Så jeg kalder den vores seriøse charmeur her. Det har vi gjort ved at arbejde virkelig, virkelig meget med, hvornår vi høstede vores Grenache. Det er igen baseret på næsten 100% Grenache. Så vi har her i år 94% Grenache og kun 6% af noget andet. Og det andet, det kommer jeg til. Men virkelig, det tricket er her, det er at få nok modenhed af Grenache, men ikke for meget. Så det er noget med høsttidspunkt, og så er det selvfølgelig meget med presningen. Hvor lang tid lader vi den ligge sammen med skallerne inde i pressen, inden vi presser, hvor kraftige presser vi får, for absolut lige præcis den fylde, vi gerne vil have, men holder charmen der, ikke for meget tannin, en lille bitte smule, så det er virkelig, virkelig præcisionsarbejde her. At være flyttet ind i vores nye vineri hjælper virkelig meget med det her. Det er også meget med temperatur, meget med, men specielt med høsttidspunkt 1 og hvordan vi presser det her. Så virkelig præcisionsarbejde med Grenache i år. Og da vi så står og skulle lave det færdige blend, der beslutter os for hvordan, så var det lidt igen også, bare tage 100% fra et tank, selvom det egentlig smagte godt. Nej, vi bliver nødt til at prøve i hvert fald. Så vi legede lidt rundt med det, og fandt faktisk ud af, at det allerbedste, det der lige som du ved, lige skruede op på volumen, lige gav den lidt mere dynamik her, var det første Cabernet Sauvignon, som vi har plantet, men det allerførste vi høstede, det er vores allerførste gæring af Cabernet Sauvignon, blandede vi 6% ind, og det gav den både lige lidt touch mere farve, men også lige den kant og den kan vi sige, det krydderi, den havde brug for. Og det dufter, igen som en blanding af 20 og 21, en hel masse vilde skovjordbær, æbleblomst. Det er det mest aromatiske, røde, crunchy, saftige Braeburn-æbler eller noget af den stil, man kan finde. Virkelig, virkelig, virkelig charmerende, og den inviterer bare til at smage på mig, det tænker jeg godt. Og igen lige præcis det, vi ville. Vi har dybden, fylden, strukturen som i 20, men med charmen og elegancen fra sidste år. Vi har her en rosé, som kan begge dele. Det er absolut både en terrasserosé, men også en madrosé. Hvor 20'eren var absolut madrosé, og 2021 var mere terrasserosé, så har vi her en, der kan begge dele. Det er en seriøs rosé, men stadigvæk en charmerende rosé. Så jeg tænker her, ja, terrassevin, nyd den for helt for sig selv, med tapas, lidt af det hele. Men hvis man hopper i køkkenet, som jeg ofte gør med min vin, så tænker jeg her, det første, der springer i tankerne, det gambas, store spanske røde rejer, let tilberedt, enten bare for sig selv, åben, spis, juhu, eller i puttet i en salat med noget rød grebfrugt, spinatblade, nogle ristede hasselnødder, en lækker dressing med noget lime, honning og en fantastisk olivenolie. Og så til glasset, som vi jo er begyndt at arbejde rigtig, rigtig meget med, Riedel Zinfandel Rieslingglas her, bringer virkelig elegancen frem i den. Det arbejder jo rigtig meget med aromatikken i næsen, det her glas er helt fantastisk til det. Og så der, hvor vinen lander på tungen her, får man virkelig, på grund af åbningen i glasset, lander den på et bestemt sted, får man virkelig både friskheden, rundheden, dynamikken frem i vinen. Så 2022 Marzanella, vores seriøse charmeur, ja.